Jeg skal anerkendelse. Jeg vil damer. Jeg har bare brug for en bane. Skal jeg nu? Efter alle mine piger, jeg kan bare ikke klare mere i kroppen. Jeg er bare en kæreste. Jon har haft det svært i en længere periode, og han er begyndt at cutte og drikke en masse alkohol og indtage stoffer. I dag er Jon kommet rigtig langt i sin karriere. Han har udgivet et nyt album, og det er rigtig godt. Han har nu fået en lille beundrer. Et år senere. Som vi kan se i dag, er det Jon, han har lagt stofferne bag sig. Et år senere. Jon dyrker sin egen musik og stopper på stofferne. Han drikker en rigtig masse sundt vand. I dag ser vi Jon som en rigtig glad person, og han har ikke nogen haters mere. Faktisk så elsker alle Jon, fordi han er en rigtig dejlig dreng. Yes! I dag ser vi Jon spille fodbold på rigtig høj plan. Der var det første mål. Hey! Det er så han også blevet mester i Tetris. Nej! Efter alle dem piger, mand. En pikke var... Er det ja. This is my life. Yeah. This is my life. Her ser vi Jon har taget en ordentlig stor bane. Et år senere. Det der er Jon. Sådan der, narko. Sådan gør vi Vesterbro. Vesterbro narko. Færdig? Sådan. Så gør vi... Nej. Støtter. Så sig det. Jeg støtter nok fodhæld. I dag ser vi Jon spille fodbold på rigtig høj plan.